Tillykke med din nye eller måske brugte campingvogn. Videoen her, det er en instruktionsvideo, og den er produceret, så den dækker de fleste campingvogne på markedet, så du kan få nogle gode råd og lidt vejledning i, hvordan du får mest glæde af din campingvogn. Se, når du pakker campingvognen, så er det vigtigt, at du har lette ting oppe, fordi overskabene kan altså ikke tåle, at du bare lige stiller 5 kilo kartofler heroppe, eller en ramme øl, eller hvad det nu måtte være. Tunge ting ned på gulvet med det, ned over akslen. Overskabene her til lette ting, servietter, plastiktallerkener osv. Og nede over gulvet kan du have kasseroller, hvis de er tunge, eller stille dit sukker og ting og mel, og hvad du ellers har. Ned ved gulvet, så du får det samlet. Tænk på, en campingvogn er jo lavet, den må ikke veje ret meget. Så tænk på, når du pakker den, at tingene skal altså ligge fornuftigt, så kører vognen også meget bedre. Et godt råd er at få en form for fast procedure inde i campingvognen, før du kører, så du sikrer dig, at tingene ligger, hvor de skal. Jeg tjekker altid mine vinduer. Ser der nogle ting, der ligger løst? Er skabslugerne lukket? Der er lige en tagluge her. Den lukker vi lige. Sådan. Skydedøren den er låst. Hylden er låst. Køleskabet er lukket. Overskabet, vi har lige taglugen her, som vi lige lukker helt. Sådan. Og så kigger jeg lige ud på toiletrummet her. Og lige ser, at taglugen er lukket. Tingene ser rigtigt ud. Der er ikke noget, der står løst. Nu har jeg ikke tv-antennen på den her andet end en, der er skruet fast i taget. Ellers sidder tv-antennen normalt i klædeskabet, hvor man lige skal huske at få sin tv-antenne ned. Men jeg har en lille antenne på, der er skruet fast. Jeg tjekker lige vinduerne. Og tingene ser rigtigt ud her i rundsidegruppen. Og så kunne jeg faktisk godt køre med bordet her, fordi at det er et meget let bord, sådan et campingbord. Jeg tror ikke, det rykker så meget. Men du kan jo selvfølgelig vælge at lige sige, nej, vi vil ikke risikere noget. Så vi slår bordet ned her, sådan. Og så skal du lige huske at tjekke dit køleskab, om det står på 230 volt, eller du skal køre på batteri, eller du skal køre på gas, så maden er frisk, når den kommer frem. Og så skal du lige huske at lukke det, så ikke der sker noget. Jeg har altid vendt mig til, før jeg kører med vognen, og lige gå en tur rundt om den, og ligesom lige trække vinduerne, se om der er låst. Lukket, vinduer lukket. Det er vigtigt, at du har sådan en rutine, så du selv ved, at jeg har husket alle tingene. Gaskassen er lukket, og lige sådan her, vinduerne er lukket. Så er det mere rolig kørsel, når man tænker, alt er under kontrol. Vi starter med at hægte campingvognen på, og udgangspunktet er, at du har trukket håndbremsen på din campingvogn. Den er trukket her, og du har kørt alle dine støtteben op, for du kan ikke køre næsehjul op og ned, hvis der er nogen støtteben nede. Så campingvognen står nu, og jeg skal have sat den på min bil. Og i det her tilfælde, der er der en stabilisator på campingvognen. Og stabilisatoren virker ved, at der er nogle bremseklodser, som klemmer ind omkring kuglen her, så campingvognen ikke så let kan slingre. Men hvis den skal virke optimalt, så må der ikke være nogen former for fedt på kuglen her. Det siger næsten sig selv, når det er bremsebakke og fedt. De to ting, de hænger altså ikke så godt sammen. Så en gang imellem renser den lige af med lidt rensebenzin, men nu har jeg lige givet den sådan en tur. Og så skal jeg lige have kørt den op her. Jeg kører den lige op i højden. Sådan, så lægger jeg lige håndbremsen ned og giver den lige lidt mere her. Og der kan du se, hvor let jeg kan trække den ind over kuglen. Og så klikser jeg den så. Herovre på siden, der har jeg min pæl, der viser, at den er låst. Jeg kan ikke se det røde. Det røde, det er advarsel, så er det fordi, den ikke er rigtig nede om kuglen. Her, der sidder den, som den skal, så campingvognen er på. Jeg kører lige næsehjulet helt op. Og så trækker jeg selve næsehjulet op under her, så det er fuldstændig væk. Så har vi sikkerhedsvejeren. Og sikkerhedsvejeren her, den er forbundet med håndbremsen på campingvognen, og det er ikke meningen, den skal kunne holde campingvognen. Ideen med sikkerhedsvejeren er, at hvis nu den skulle hoppe af campingvognen her, så bliver den her vejer jo strammet. Når den bliver strammet, så trækker den håndbremsen, og så bremser campingvognen. Så det er altså en sikkerhedsvejer, og den sætter vi her. Så skal jeg lige trække den lidt tilbage, så ikke den rammer mod jorden. Trækker lige lidt her, sådan. Og så har vi stikket. I det her tilfælde, der er det et 13-polet stik, der sidder på den her campingvogn. Det kunne godt have været et
et 7-pole, som der sidder på andre biler. Og afhængig af, hvad du har på bilen, på min bil, der har jeg begge typer stik. Jeg har både et 13-pole stik siddende og et 7-pole stik, så jeg har ikke nogen problemer. Jeg behøver ikke bruge en adapter. Ellers kan du løse problemet ved hos din forhandler og købe en adapter, der enten laver den fra 13 til 7-pole, eller hvis du sætter den her i din bil, så får du pludselig et 13-pole her. Så du kan få en adapter, der passer. Men det her 13-pole stik, der kan du se, at der er en tap i bunden, og så er der den her drejeskive. Og systemet er, at den tap vender altid nedad, og det gør den også på de 7-pole. Tappen inde i stikket vender nedad, og det 13-pole, den skal stå på klokken 9. Så kan du sætte stikket ind, og så drejer du omløberen. Klik, så sidder stikket på. Så der findes jo et hav af koblinger, og det her er en type. Nu kører vi den lige ned, så skal du bare se, hvordan den her fungerer. Klik, siger den, og så kom der en grøn kant til side her, eller til syne her, og det vil sige, at den er altså koblet rigtigt på nu. Og så er det ellers at køre støttebenet op her, eller næsehjulet, som det rigtigt hedder. Jeg kører det lige op i rillen her, så langt op det kan komme der. Og så trækker vi det lige op her. Sådan. Og så har vi vores sikkerhedsvejer, som vi igen sætter på hernede. Der. Og så trækker jeg den lidt tilbage. Så på den her vogn, der har vi så det 7-polede stik. Og så er det jo rart, at jeg har mit 7-polede stik her. Og rillen her sidder altid nedad. Kan det være, at du har svært ved at se her. Klik, så sidder den der. Og så er et godt råd, når du har koblet på, og du har de ting her, så tag for en sikkerheds skyld i trækket her og lige løft og se om bilen følger med, så ved du altid, at du har monteret rigtigt. Du har mulighed for at få lys i din campingvogn, selvom du ikke får strøm på campingpladsen. Men det kræver, at der er strømførende stik i din bil. Så når campingvognen er sluttet til bilen, og du holder på en resteplads eller på en campingplads, hvor der ikke er mulighed for at få strøm måske, så kan du altså få noget lys i din campingvogn, men så skal du lige sikre dig på dit bilværksted, at der er ført et strømførende stik ned til enten dit 13-polede stik eller dit 7-polede stik. Det er ikke alle bilværksteder, der gør det automatisk. De monterer trækker på din bil og sætter stikket på, men du skal bede dem om at trække en strømførende ledning, så du kan få strøm ind i campingvognen. Det er også noget at gøre med, om du kan køre dit køleskab på 12 volt. Det kan du selvfølgelig kun, hvis du har fået trukket det strømførende stik ned til stikket til campingvognen. Lige godt råd. Du kan jo komme ud for, at dit kabel er for langt, og det er jo klart, at hvis du sætter kablet i her, som du skal, så skal det altså ikke hænge hernede og slæbe hen ad jorden. Så er der flere muligheder. Et lille cowboy-tricks, det er at tage sådan en ganske almindelig elastik her, og så sætte udenom. Og så finde et sted her på trækket, hvor du lige sætter elastikken på. Sætter den lige på. Jeg skal lige være sikker på, at den ikke falder af igen jo. Whoopty, så bliver kablet holdt væk fra jorden. Det er jo den ene mulighed. En anden mulighed, du kan gøre, det er altid rart at have elastikkerne med, hvis du pludselig står og synes, at kablet er lidt langt. Så en anden mulighed er, at du er forsigtig, uden at kollidere med dine sikkerhedsvejer, siger, der kan det godt ligge her ovenpå. Og den kan også slå op og ned. Og så sætter vi stikket i her. Klikker. Og så slår vi stabilisatoren til her. Sådan, så presser den på. Og kablet sidder her fint og kan bevæge sig. Sikkerhedsvejeren sidder her. Og alligevel så er det altid en god ting at lige tage fat i trækket her. Og så løfte en gang. Så jeg løfter bilen. Du kan se, den har fat i kuglen. Og så slipper vi håndbremsen. Og så er vi egentlig klar til at køre rent teknisk. Og før du kører med din campingvogn, så tjek lige hver gang, at lyset fungerer på den. Det almindelige lys. Og blinklyset. Og stoplyset. Spejle på bilen er en af de vigtigste ting. Så jeg har valgt sådan nogle spejle her, hvor det er buet glas, så jeg får bedre udsyn. Og typen, jeg har valgt, de bliver sat fast på selve spejlhovedet her.
Jeg har ovenikøbet forstærket samlingen lidt, kan du se. Jeg lige sat en strop i for at holde sammen på det. Og det jeg godt kan lide ved den her type spejl, det er, at du kan købe stumper til dem. Det vil sige, knækker der en strop, eller du mangler nogle ting, en møtrik bliver skruet over, så skal du købe det løs. Du skal ikke smide hele spejlsættet ud. Og i det her tilfælde, når jeg kører meget, så lader jeg selve beslaget sidde på bilen. Og så er det kun at løsne en fløjmøtrik. Skal jeg lige sige, de her arme, jeg har på min, det er altså ekstra lange arme. Ofte er de ikke længere end sådan. Det kommer an på, hvor store og brede campingvogn du kører med. Men en ting er sikkert, at kører du med spejle, så skal du altså have spejle på, så du kan kigge bagud. Det er jo det, hele øvelsen handler om. Det der med bare at sætte nogle spejle på, for så kører du lovligt, det holder altså ikke. Du skal kun se bagud. Sådan, og så er det spørgsmål om at få dem justeret rigtigt, og så kan man jo her trække ud, så man kan se ned. Jeg plejer altid at kunne sige, at man skal kunne se sine positionslygter langs siden, markeringslygterne på campingvognen. Dem vil jeg kunne se i spejlet her, når jeg kører. Om aftenen, så kan jeg lige se lyset hen langs siden af campingvognen. Sådan. Foruden de her spejle, så kan du få spejle, du kan montere på døren. Du kan få spejle, som sidder ude på skærmene, og det er altså op til, hvilken bil du har, og hvad type spejle du bedst kan lide at køre med. Men husk, når du hægter campingvognen af, så lad være med at køre op til byen med de her spejle på. Det er altså forbudt at køre med spejle, når du ikke har en bred campingvogn bagefter. Så gør dig selv den ulejlighed, og der er det her system altså nemt. Det er lige at skrue spejlen af, skrue fløjmetrikken til, sådan. Så skal vi lige have koblet af. Jeg starter med at tage mit stik ud. Jeg tager sikkerhedsvejeren, tager den ud her, hænger lidt til side. Så kører jeg lige mit næsehjul ned, så det rammer jorden. Sådan. Jeg trækker håndbremsen, så vognen ikke løber nogen steder. Og så skal jeg udløse den her. Det gør jeg ved at trække den her opad, og sådan og frem. Og så kører jeg samtidig på næsehjulet, og jeg holder den her fremme. Så kan du se, så slipper den. Så tager jeg lige chancen og slipper håndbremsen. Sådan. Så tager du et vatterpas og tjekker, hvordan den holder. Først og fremmest sideværts. Altså på tværs, kan man sige. Og der ved jeg ikke, om du kan se det, men jeg kan se det herfra, at den står i watter, men det gjorde den altså ikke, da jeg kom. Så for at få den til at stå watter sideværts, som den gør nu, der har jeg bakket den op på en kile i den ene side. Fordi vognen holdt altså lidt skævt, og det er irriterende at holde skævt på en plads. For når du står og steger, så render margarine, hvor du steger i over den ene side af panden. Så vognen skal stå lige. Det er også irriterende at ligge og sove nogle gange, når man ligger, så man føler, at man ligger lidt nede med hovedet, eller man nærmest står op og sover. Så jeg har altid et par kiler med, og jeg har lagt en kile under og kørt vognen op på. Nu er den i watter sideværts. Så er der længderetningen. Og den tjekker vi lige her. Den er næsten i watter. Jeg gør lige det. Jeg giver den lige et par omdrejninger. Du kan lige se herhenne på næsehjulet. Jeg tager lige næsehjulet, og så giver jeg den lige, løfter den lidt her. Sådan. Skal jeg lige se. Det er så lidt, der skal til mange gange. Men man kan lige så godt få den til at stå rigtigt. Prøv en gang at se. Nu vil jeg sige, nu står den i watter. Med mange campingvogne følger der stopklodser med. Og det er altså en ganske praktisk ting, for det er jo sådan med campingvognens bremser, påløbsbremser, bremserne i hele taget, at du kan bakke med campingvognen, så slår bremserne jo fra. Og det vil sige, når du holder på en campingplads, hvor det skråner lidt, og du bruger campingvognens håndbremse, så virker den altså ikke så godt bagud, for ellers kan du ikke bakke med vognen. Så derfor holder du et sted, hvor det skråner lidt den ene eller den anden vej. Så læg lige en stopklods under den vej, du forestiller dig, at vognen vil trille i det her tilfælde bagud. Sådan, så løber vognen ingen steder. Når du stiller campingvognen op, så kan du komme ud for, at terrænet skråner lidt, så bagenden af vognen holder tæt på terrænet, men forenden ligesom kommer ud i luften, og så kan det begynde at knive med at få støttebenene til at nå. Og så er jeg altid nogle forskellige klodser med, jeg kan lægge på, så den får en stor trædeflade. Og jeg har også nogle gange nogle lidt større med, sådan så jeg har mulighed for at lige få lagt dem under. Sådan. Og så skal du huske en ting. Det hedder støtteben. Og du skal ikke begynde at løfte vognen sideværs. Så skal du køre den op på kiler på den ene side, så den kommer til at holde vandret. For hvis du løfter vognen her i støttebenene, så sker der det, at du skubber hele den her sideplade opad. Men forpladen bliver ikke rykket så meget, så du rydder de her to samlinger fra hinanden, så bliver din vogn utæt. Så støtteben for at støtte der, hvor vognen står. Ikke løfte.
Så der er noget, jeg lige skal vise dig med støttebenene her. Det her støtteben, det er jo meget rundt, og det vil sige, det har jo faktisk kun en lille flade i bunden at støtte på. Og hvis der er lidt blød jord, så synker det ned, og så står vognen og hopper. Men så kan du faktisk købe sådan nogle støtteplader, der har en stor trædeplade. Og der kan du sætte dem igennem dine støtteben her. Og så er der lige sådan en sikkerhedslås, der kommer på. Klik. Sådan. Og du kan faktisk godt lade dem sidde på hele tiden. Du får ikke tage dem af. Du skal bare lade dem sidde på, når du kører. Nu kan du prøve at se, nu træder støttebenet midt på den plade. Og så kommer campingvognen altså til at stå mere stabilt. Så skal vi lige have fyldt vandkanden, så vi kan hælde vand på campingvognen. Se, din campingvogn, den kan have forskellige vandsystemer. Den her, det er en indbygget vandtank, men det kan også være, at din campingvogn har nogle løse vanddunke, eller måske en løs vandtank. Det kan godt være heller lidt for hurtigt. Det er en lidt dum tud, jeg har på den her dunk. Sådan. Og vandtanken, jeg har her, der kan være omkring 40 liter. Men så har jeg købt en speciel vandkande her. Normalt kan der være 10 liter en vandkande, men den her kan der være 16 liter i. Men til gengæld er tuden lidt dum på den, men altså, fordi der ryger lidt vand ved siden af herude, det betyder ikke noget. Din campingvogn kan også være udstyret med en vandtank som den her på hjul, hvor du går over og fylder den med vand, og så skal jeg lige have den løftet op her. Og så skal jeg lige have ned der. Det er selve vandpumpen, som selvfølgelig går ned i vandtanken, skruer jeg lige på her. Så den løfter op, og så kører den ind, og så står den der. Hvis du har varmt vand i din campingvogn, og du har hældt vand på din vandtank eller vanddunk, og du åbner for hanen, så kommer det kolde vand jo ret hurtigt igennem, men når du så stiller den over på det varme vand, så kan det godt tage et par minutter, og det skyldes jo, at vandet skal jo først fra vandtanken eller vandbeholderen ned i varmvandsbeholderen, hvor der kan være mellem 5 og 8 liter. Det skal jo først fyldes op, før det kan komme ud af hanen. Så lad det lige løbe på det varme vand, indtil du ser, at nu kommer der vand ud, så ved du, nu er varmvandsbeholderen fyldt, og så kan du lukke for det. Og så skal du selvfølgelig huske at tænde for varmvandsbeholderen, når du holder på pladsen, så det varme vand bliver varmet op. Se, så skal vi have sat strøm til campingvognen 230 volt. Og sådan ser stikket ud, der skal i campingvognen. Og der har vi et låg her. Der står 220 til 240 på. Og der skal den gå ind over her. Sådan. Så sidder den der. Og så er der lige en lille ting, når du skal have den ud, så skal du altså ikke bare trække i den, for der er lås på. Se den lille blå her. Den skal du lige trykke på, for den løfter lige låget. Låget sidder nemlig fast. Sådan. Så kan du få den ud. Men vi sætter den lige i vognen her. Sådan. Og så lægger vi lige kablerne ind, så ikke nogen falder i dem. Og så skal vi lige over og se, hvordan det ser ud over på campingpladsen her. Se, her har jeg så enden af mit kabel. Og stikket, der er her, det er jo et af de nye, kan jeg sige. Det er jo mange år siden CEE-stik. Og derfor har jeg en omformer, for der er altså stadigvæk campingpladser, der bruger de andre her. Så jeg har en omformer, sætter i her. Og så har jeg mit stik her. Og så skal jeg lige vende den om. Hakket skal være nedad. Sådan. Det var strøm på campingvognen. Se, campingvognen her, den er udstyret med 2 10 kilos flasker. Det er altså lige i overkant, medmindre man skal på langtur, og man ikke kan få gas. Men de her 10 kilos flasker kan du skifte i hele Skandinavien i hvert fald. Og til dem bruger man denne ventil, som mange måske kender, som man også brugte på 11 kilos flaskerne tidligere. Og man presser den simpelthen ned. Man holder op i den sorte her, der sidder nogle kugler, og presser den ned. Og man skal lige sikre sig, at den er lukket, når man gør det. Se, der er en flamme her. Der er den åben, så man skal lige sikre sig, at den er lukket, når man sætter den på. Og så er det ind over gasflasken. Træk op i den, pres ned, klik, så sidder den fast, og så kan jeg åbne for gassen. Så er der den fordel ved de her flasker, at de er næsten gennemsigtige. Men det er min erfaring, at hvis man skal se, hvor meget gas der er i dem, så foregår det nemmest om aftenen med en lygte. Så jeg lover lige at vise dig, hvordan du kan se, hvor meget gas du er på om aftenen. Jeg synes, det er nemmere at se. Du tager en lommelygte, og så sætter ind i siden her. Så rusker vi lige en gang. Så skal du tydeligt se, hvor gassen er. Så en mulighed for gasflasker, det er jo de her aluminiums letvægtsflasker. 6 kilos flasker, 6 kilo gas i. Og der findes en anden type regulator specielt til dem. Så man skal ligesom beslutte, om man skal køre med 10-11 kilo, eller man skal køre til 6 kilo. Så det er simpelthen bare at sætte den på, og så dreje regulatoren. Så.
komfurerne i campingvogne, de fungerer stort set ens. Der kan være noget forskel på knapperne, hvor du tænder for gassen, og du trykker ind på knappen, og så drejer du den, og så bruger jeg en glimttænder, og så holder jeg stadigvæk knappen inde 10-15 sekunder, og så slipper jeg, og så brænder blusset. Og så kan du skrue ned for det, uden det slukker. Og så kan det måske være, at du er bange for gassen, hvad nu den blæser ud. Så skal du prøve at se, hvis nu at du har gennemtræk i vognen, det kan vi jo sagtens have en sommerdag, nu er jeg blæse gassen ud. Så sker der det, at lige heromme på gasblusset sidder der en lille sikring, en termostat, og når den bliver kold, så lukker den for gassen. Så det vil sige, der sker altså ikke noget, selvom dit gasblus pludselig slukker eller blæser ud, så bliver der lukket for gassen øjeblikkeligt. Og det er grunden til, når du tænder for gassen, at du lige skal holde knappen inde et øjeblik, fordi den lille ventil herovre, eller termostat, den vil gerne lukke for gassen. Så derfor tvinger vi den til at åbne sig ved at holde inde på knappen, indtil den er blevet varm. Men lige så snart den bliver kold, så lukker den for gassen. Og det bliver den jo, hvis gassen blæser ud, eller der sker andre ting. Nu bliver den kold i løbet af få sekunder, lukker for gassen, og så sker der ikke noget. Lige godt råd med komfuret. Så glaspladen her, det er altså ikke et keramisk komfur, der er tale om. Så der må aldrig tændes for komfuret, når glaspladen er lukket. Det er altså kun pynt og beskyttelse. Når komfuret bliver brugt, så slår man det op og sætter sikringspladen op her, så der ikke kommer varme over på træet. Og så bruger man sit komfur her helt normalt. Så lad være med at tro, at du kan have komfuret køre, når man tænder de her. Man tænder ikke de 3 blus, og så lukker det, og så har man en varmeplade her. Det er forbudt. De fleste campingvogne sidder der i Truma varmeapparat, varmeovn som den her, der kører på gas. Og den fungerer så enkelt, at du drejer over på en 3-4 stykker, trykker ned på den. Og så allerede nu, så kan jeg kigge ned i observationslugen der, jeg slipper lige. Og så kan jeg se, at den brænder klart og tydeligt. Og jeg stiller varmen op her. 3-4-5 stykker, så bliver der i hvert fald rigtig varmt. Blæservarmen styrer du, og der er faktisk kun 2 muligheder. Enten kan du sætte den over på automatic, så finder den selv ud af, hvor hurtigt den skal sende den varme luft rundt i varmeslangerne, eller du kan sætte den over på manuel, så bestemmer du selv her, hvor hurtigt blæseren skal køre. Om du vil have luften kørende hurtigt, eller du vil have den langsomt rundt i systemet. Så det her er så reguleringen til blæservarmen på Truma varmeanlægget, og jeg kan vælge mellem at sætte den op på manuel her, og så kan jeg selv bestemme, hvor hurtigt blæseren, hvor hurtigt den varme luft skal sendes rundt i vognens varmeslanger. Jeg kan også vælge at sætte ned på automatic hernede, står der automatic, og så styrer den selv hastigheden afhængig om den føler, den skal løfte varme i forhold til den temperatur, som den skal køre på. Nedenunder, der kan jeg tænde og slukke for det varme vand. Og det kan jeg selvfølgelig kun, når jeg har adgang til 230 volt. Gennem de sidste år, der har Truma monteret en speciel blæser bag på deres modeller, og der er altså en meget vigtig ting, du lige skal se. Så jeg åbner lige skabet herinde, og så skal du se. Det kan godt være, at du ikke lige kan tage pladen af din vogn, den er skruet fast. Men hvis du kigger ned her, så sidder Truma-blæseren hernede, og det er nede under blæseren, der er noget interessant. Se, nu har jeg en mane til her, så du kan sagtens se, at den er mane til den, der sidder der. Og nede under den blæser, der sidder der sådan en regulator. Når blæseren sidder bag på varmeapparatet, så bliver varmen jo sendt ud i vognen i de 2 retninger. Der kan du bestemme med regulatoren, hvor meget varme der skal hvorhen. Så hvis vi lige tænker, at den her sidder nede bagpå, og vi kigger i vognen og siger, hernede har vi badeværelse, soveværelse, derhen har vi rundsædegruppe, så kan det jo godt være, at vi ikke vil have så meget varme hen i soveværelse, men gerne i rundsædegruppen, hvor vi sidder. Og det kan du altså bestemme på regulatoren her, hvor du siger, den skal blæse den vej. Og det er sådan, når man slår den man peger på med indstillingen får varmen. Så når den sidder her, og den peger hen mod soveværelset, så kommer varmen det hen, så den skal pege den retning, hen mod den ende af vognen, hvor du vil have varmen skal være, altså i det her tilfælde hen mod rundsædegruppen. Og det kan jo være, hvis det er en brugt vogn, du køber, eller har købt, at du ikke kan forstå, at der kommer ikke særlig meget varme ud. Så er det fordi, der sidder den regulator. Den kan jo sagtens være lukket, så der slet ikke kommer noget varme ud i den ene ende af vognen. Tænk lige på det. Inde i dit klædeskab, nedenunder, stik hånden ned og mærk. Det du får fat i, det er altså det her justeringsgreb. Men det er kun inden for de sidste 2-3 år, at Truma har lavet det. Så er det en ældre vogn, så sidder der ikke sådan en.
Din campingvogn kan også være udstyret med centralvarme. I det her tilfælde der er det Alte Compact 3000. Og der sidder et lille betjeningspanel. Der er en termostat herovre, hvor der er en prik mellem 3 og 4, og det er sådan en stuetemperatur. Tænder fyret her. Det tænder lige lys og en rød lampe, når fyret starter, og slukker som tegn på, at fyret det er startet. Så har jeg 3 indstillinger her til højre. Jeg kan køre på varmt vand, så der kun er varmt vand, men ikke varme i vognen. Så kan jeg køre på varmt vand plus varme i vognen, eller hvis det er rigtig koldt, så kan jeg vælge at køre kun varmen rundt i vognen. Så er det fordi, det er ekstremt koldt udenfor. Herovre til venstre er der en elpatron, så når du har adgang til 230 volt, så kan du spare på gassen, slukke fyret, og så kan du tænde elpatronen, og den kører på 1000, 2000 og 3000 watt. 3000 watt kræver selvfølgelig, at du har strøm nok på campingpladsen til, at du kan trække 3000 watt ud. Men ellers kan du køre på 1000 watt som supplement og spare lidt på gassen. Køleskabet kan køre på 3 forskellige måder. Vi starter med 12 volt. Der er en rød knap her, hvor der er billede af batteri på. Når du slår den til, så lyser den rød, når bilen er sluttet til. Så betyder det, at nu bruger du strømmen fra bilen, og du skal kun køre på bilens batteri, når du kører i bilen. For hvis du holder stille 3-4 timer, du skal lige ind og se en forlystelsespark på vejen, så er der ikke noget strøm på din bil. Så kun når du kører, så kører du på 12 volt. Den næste, vi slukker 12 volt, det er på campingpladsen. Du kan se i stikket her, så kører køleskab på 230 volt. Og når du kører på 230 volt, så tænder du for regulatoren her og stiller den op på 4, 5 eller 6, afhængig af, hvor meget køleskabet skal køle. Og så er der den sidste mulighed, vi slukker lige her, for du må kun have én forbruger tændt ad gangen. Den sidste mulighed, du har, det er at køre på gas på dit køleskab, og det foregår her, hvor du først stiller termostaten ind på den temperatur, vi siger, vi sætter dem på en 3-4 stykker. Og så åbner du for gassen her. Lad den lige stå et øjeblik. Tænder glimtænderen. Nu sender den en gnist ned til køleskabet. Vi trykker ind her, så vi lukker gassen ud. Og den er holdt op med at blinke. Så er køleskabet tændt. Og så skal jeg lige sige, du kan godt komme ud for nogle gange, det tager temmelig lang tid, før at den holder op med at blinke. For hvis du lige har sat en ny gasflaske i, så skal gassen først løbe gennem rørene og helt ind til køleskabet. Og så er der lige et godt råd. Hvis du er sydpå, og det er meget varmt, og du føler, at nu skal køleskabet rigtig køle, så er der mange, der gør det, at de skruer helt op for termostaten. Og der kan altså godt ske det, når du skruer helt op for den, at så udvikler selve køleskabets motor, kan man sige, så meget varme, at den er svært ved at lave kulde. Så et godt råd er at skrue op og skrue lidt ned. Så køler det ofte allermest. Så er jeg gået ind i en anden campingvogn. Og igen kan vi se, at systemet er det samme. At her kan vi tænde for køleskabet på batteri, når man kører. 230 volt på campingpladsen, hvor du så stiller termostaten ind her. Vi slukker. Over den modsatte side her, der kan vi dreje op for termostaten og sige, at vi sætter den op på en 3-4 stykker. Og så drejer du ned på flammen, så du tænder for køleskabet, og så holder du inde på den her, så gassen kommer, og så tænder du her. Der er ikke en automatisk tænder på den. Så der klikker du, så åbner du køleskabet, vi holder den lige lidt inde. Og så kigger du ned i inspektionslugen, som sidder hernede i hjørnet. Og når du kan se den blå flamme dernede, den brænder, så kører køleskabet. Så det her, det er så et af de rigtig store køleskabe. Og det er et køleskab og en frostboks. Og det er faktisk meget nemt at betjene, når man lige har sat sig ind i det. For der er kun reelt 2 knapper, kan man sige. Og den ene her, den står på off. Hvis nu jeg sætter den over på AC, så betyder det 230 volt. Så har jeg slået 230 volt til, når jeg ligger på en campingplads. Herovre står der off, så går jeg bare ind og stiller termostaten på det, jeg vil have. For eksempel 5. Så kører køleskabet. Og du kan da lige kigge ind i frostboksen her. Det er altså en rigtig stor og praktisk frostboks. Og så selve køleskabet hernede, hvor der rigtig er mig, der har et termometer siddende. Jeg er ved at skal måle køleskab og se, hvordan det fungerer, frostboks og køleskab. Når du så er ude at køre, så kan du vælge at køre over på gas. Og lige så snart kører på gas, så blinker den lampe, fordi den siger, at jeg vil gerne have, at gassen bliver tændt. Så holder jeg gastilførelsen inde her. Det er pizzotænderen, der står og blinker. Og så vil den, nu slukker den, så holder den lige lidt længere, og så slipper den. Så kører køleskabet på gas. Og stadigvæk har det stående på den samme temperatur herovre. Nu kører det på gas. Så har jeg den tredje mulighed. Det er at køre herned på, jeg skal lige prøve at se, hvad der står. Der var den. På DC. Og det er 12 volt, når jeg kører med bilen. Så kan jeg sætte den til der.
Men der er termostaten sat ud af drift, så der kører den bare køler. Men man kan bare lade den stå der, hvor den står på 5. Så der er de 3 muligheder, som på alle de andre køleskaber. Og så lige godt råd. Hvis du kører på 12 volt, så skal du kun have køleskabet kørende, så længe bilens motor er i gang. På nogle nye biler er man gået over til at sikre, at det kun får strøm, når generatoren på bilen kører. Men hvis det er direkte kabel, du har på batteriet, så kan du altså malke dit batteri. Så kør kun på 12 volt, når bilen er i gang. Så er du helt sikker. Det her, det er så et køleskab. En ny type, der er kommet, men det er fra Tedford. Men principperne, det er jo de samme. Herovre til venstre, der kan du se dreje og så sige, om du kører på gas, om du kører på 230 volt, eller du kører på batteri. Hvis du kører på 230 volt, så stiller du køleeffekten ind herover. Hvis du derimod siger, nu vil jeg køre på gas, så går du over på den anden side her og tænder køleskabet herover. Du holder ind, så gassen kommer, ligesom vi har set før på andre køleskab, og tænder. Og når du har tændt, så stiger den røde viser op i det grønne felt, som viser, at nu brænder køleskabet. Her behøver man altså ikke ligge og kigge ind i køleskabet for at se, om man kan se en flamme. Der er en indikator her, der viser, at køleskabet det kører på gas. Hvis det er koldt, så kan du anvende sådan nogle specielle skjolde her til dit køleskab. Nogle campingvogne følger du med på, andre campingvogne skal du købe til som ekstraudstyr. Ideen er, at du ikke får for meget kold luft ind i vognen, så du monterer sådan nogle spjæld, der lukker delvist af for kulden. Og det gælder både hernede, hvor den suger luften ind, og heroppe, hvor den blæser den varme luft ud fra køleskabet. Og det gør jo det, at du ikke får så meget kold luft ind i vognen. Men du skal ikke bruge dem om sommeren. Der er det lige stik modsat. Der handler det om at få så meget kold luft som muligt ind her og køle køleskabet af og trække varme med ud, så køleskabet kan køle. For hvis ikke køleskabet kan komme af med varmen, så kan det ikke køle. Nu skal det handle om toiletrum, kassettetoilet. Og det her, det er et af de mest brugte kassettetoiletter i campingvognen. Og der sidder først og fremmest en holder til toiletpapir her i hjørnet. Så er der selve toilettet her. Og så er der betjeningsgreb, som kan sidde, som det sidder herover. Og der kan du enten åbne selve klappen ned til opbevaringstanken, som sidder nede under, som vi kommer til bagefter. Og så kan du spule vand ud herover, så der spuler vand ned, og så renser man toilettet. Den bedste måde at bruge toilettet på, synes jeg i hvert fald, det er, når du skal bruge toilettet, kom ud, og så lige spule en gang. Og så åbner du klappen nede i toilettet, bruger toilettet til det, du skal bruge det til, og så spuler du efter. Og så lukker du klappen igen, helt til, klik, og så er affaldet nede i selve opbevaringstanken, som selve kassetten, som du tømmer udefra. Den er lige et rum lige hernede under. Nu skal du prøve at se. Og det praktiske ved det her kassettetoilet, det er jo, at du tømmer det udefra. Det vil sige, at du tager simpelthen og trækker kassetten ud her, og der har du den lukkede kassette. Og der går du over til på det specielle sted på campingpladsen, hvor man tømmer kemiske toiletter. Drejer op her, skruer af, skal du bare se, tager lige tutten af, og så er der nogle specielle form for toiletkummer, man tømmer ud i. Man trykker på en knap her for at udligne trykket, og så tømmer man det simpelthen bagefter, så skyller man det en gang. Og når du kommer tilbage til campingvognen, så skal du prøve at se, der bruger man noget specielt toiletvæske. Og der er 2 slags. Der er noget lyserødt, kan du se, og noget grønt. Og det lyserøde her, det er noget, du kommer i skyllevandet. Og hvis du kigger herned, så skal du bare se, så sidder der herinde en tank, og det her skyllevandet til toilettet er. Og det kan man altså blande op med noget af det her rensevæske, som dufter rigtig dejligt i øvrigt. Men det kan også godt være, at du har en campingvogn, hvor du ikke har sådan en stus på. For der findes campingvogne, hvor man har bygget selve campingvognens vandtank sammen med toilettet. Og så kan du selvfølgelig ikke bruge sådan noget. Men i det her tilfælde, så fylder du rent vand på her. Og der kan være en 10-15 liter på. Og der sidder en indikator inde i siden her, som godt kan være lidt svært for dig at se måske. Der sidder en indikator herinde, hvor du kan se, hvor meget vand der kommer på, når du fylder det på. Og det er jo et samme indikator, som du bruger om vinteren, når du ikke bruger vognen, hvor du tager den her slange af og hælder ned. Og så tømmer du vandet af toilettet, når du ikke skal bruge toilettet. Så tømmer man det af, så det ikke står og bliver frostbrændt om vinteren. Men lad os lige komme tilbage til selve toilettet her. I selve toilettet,
der bruger du det her specielle opløsningsvæske. Og der giver du den simpelthen sådan en snaps op i her, hælder den ned i, skruer låget på, drejer den her ned, og så ryger kassetten ind her. Sådan, og så skal jeg lige have låget på den anden her, hvor det rene skyllevand jo er oppe i. Og så drejer vi den ind der, sådan. Og så er det bare at lukke, og så er det klar. Og mange gange på en almindelig ferie, selvfølgelig afhængig af hvor tit man bruger det til, så kan du nøjes med at tømme det måske hver anden, tredje eller fjerde dag. Nogle vælger at tømme det hver eneste dag, men det er jo selvfølgelig op til dig selv. Påfyldningen til dit kassettoilet kan også se sådan her ud, hvor påfyldningen sidder heroppe. Selvstændig påfyldning til vandtanken, til toilettet. Og så går vi lige herned og kigger. Og så sidder toilettet hernede under. Det her toilet, det er faktisk magen til det andet. Det er bare en anden udformning. Der sidder spuleknappen herinde ved bagvæggen. Og det specielle ved toilettet her, det er, at det kan drejes, så man kan have det stående i den vinkel, man vil. Og når man åbner spjældet, så sidder åbneren til spjældet her nede under. Den sidder simpelthen hernede. Der åbner man spjældet, så tingene falder ned i opsamlingstanken, som igen tømmes udefra. Campist hold naturen ren. Det er det, der står på en spildvandssæk. Og det skal vi huske at tænke over. Så når vi holder på en campingplads og lukker vand ud fra håndvasken i køkkenet eller på toilettet eller fra brusebunden for den sags skyld, så skal vi huske at sætte noget under, der opfanger vores vand. Nogle vælger at bruge sådan en spildvandslunge, som man så sætter ind og sætter op i afløbet. Og når den så er fuld, så tager man den simpelthen, og på nogle af dem kan man sætte den på heroppe i enden, og så bærer man den over og tømmer den ud på campingpladsen der, hvor man skal tømme den her slags spildvand ud. En anden mulighed, hvis du ikke vil bære på den, det er jo sådan en tank her, hvor du skruer låget af, kigger på, der sidder afløbet hernede, kan du se, og så render direkte ned i. Og så holder du øje med den, når den er ved at være fuld. Så skruer du låget på, og så har du den fordel ved den her, at der er hjul under, så kan du lige trille den over og tømme den ud, der hvor du skal tømme den ud. Et godt råd, når du skal bruge din campingvogn, det er, at tingene i vognen skal kunne fungere, uden du tager hårdt i dem. Hvis noget ikke lige, du kan ikke få det til at virke, så er det fordi, du gør det forkert. Når bordene skal slås ned, så er det det samme, der gælder. Det er bare tryk og pres. Der sidder altid en eller anden form for lås. Prøv at se hernede. Sådan en her. Klik. Og så kan jeg lige så stille og roligt trække, og bordet falder faktisk ned af sig selv. Og lige sådan, når det skal op igen, nu skal bordet jo helt herned. Klik, siger det så. Så er sengebunden fast, og når det skal op igen, så skal jeg selvfølgelig udløse den samme hernede. Trække op i den, og så kan jeg stille og roligt trække bordpladen op i stilling her. Klik, og så er bordpladen låst fast igen. Så der kan også være en anden type lås på bordet her. Og man kan som regel finde låsen ved der er en form for håndtag. For at slå det her bord ned, der skal jeg lige trække den her til siden, og så skal jeg trække i den. Sådan, og så låser jeg den igen hernede, sådan så bordet står fast, når man ligger og sover på det. Og når vi skal op igen, så trækker jeg låsen til side, og så trækker jeg lige forsigtigt i bordet. Sådan. Og så husk selvfølgelig at låse den, når du har slået det helt op. Sådan, så er det låst. Der findes også den her type bord, som er hængslet i væggen. Og generelt for at få dem ud af væggen, så skal du løfte op, og så kan du tage bordet ud. Og så skal du slå benene ned her. Du trækker lige lidt ud i det her ben, så slår det lange ben ned. Så trækker lidt op i dem og slår ud. Sådan. Så er der ben, så den kan støtte. Og så for at du bedre kan se det, så flytter jeg lige hønderne lidt her. Det skal du bare se. For der sidder nogle beslag hernede, vi skal have bordpladen ned i nu. Og så flytter jeg lige den her hønne, så du nemmere kan se det. Sådan. Og så skal vi igen huske, når vi skal have beslagene i hernede, så skal vi lige have den lidt vippet opad. Så skal jeg lige have fundet beslagene, hvor de sidder henne. Der sidder de. Der. Sådan. Skal du bare se. Og så kører diskussionen jo på med hønnerne om, som du selv bestemmer, hvilken side af hønnerne du vil have op. Sådan. Og så fjerner vi hønnerne her, dem smider vi ned i den anden ende.
Og sådan. Se, så er der kommet en stor dobbeltseng her, som jo har den dejlige fordel, at når man ligger, nu ligger jeg jo på den forkerte led. Du ser min kone, det, så jeg tager lige mine sko op i sengen, sådan forsigtigt øjeblik. At når man ligger her, så kommer varmen jo fra blæsevarme op hele vejen rundt i vognen. Og der vil jeg sige, det her, det er en dejlig dobbeltseng. Nogle mener, de kan mærke knapperne om natten, der ligger og sover. Så gør de det. Enten tager man en rullemadras og ruller på, eller også så kan du vælge at vende dine høner også for at spare lidt på dem, fordi knapperne på bagsiden, de sidder lidt mere forsinket, og de er lidt mindre. Det er smag og behag. Tager få sekunder at ræse sengen, og så er der en dejlig stor dobbeltseng. Se, jeg skal lige vise en anden type rundsædegruppe, som også kan laves om til en soveplads. Der sidder en lås heroppe under bordet, og så vil jeg bare lige bordet på højkant her, og køre bordet helt ned. Sådan, forsigtigt. Og så lægger jeg den her ned, sådan, og skubber den her ind, voila. Og så er det ellers bare at trække hønerne ud her og vende dem om, hvordan du nu vælger at have dem liggende. Sådan, så er der soveplads her. Så rærer du bare sengen, og så er der soveplads her. Men det er jo en lidt anden type soveplads end den traditionelle med bordet, der lige bliver slået ned. Men kig på din campingvogn, og så lad lige din forhandler lige vise dig den vogn, du har købt, hvordan det fungerer, så du er helt sikker på, at du ved, hvordan det fungerer. Et udgangspunkt er, at du skal aldrig tage hårdt fat. Tingene er lavet til at fungere let og blødt. Vi prøver. Sådan. Og det her nede er så et af varmvandssystemerne. Nok et af de mest brugte i campingvogne, der er udstyret med blæservarme. Det er Truma termevarmvand. Og en meget vigtig ting ved Truma termevarmvand, det er at huske, når man ikke bruger vognen, at tappe vandet rigtigt af. Og der sidder 2 aftapningshaner. Og det er altså ikke altid nok at bare skrue på dem og tænke, nu render vandet sikkert ud. Det er ikke altid nok. Man skal huske at åbne sine vandhaner også, så der kommer luft ind i systemet, så man kan få det ud. Men et godt råd vil være at trække i dem, og måske forsigtigt trække den op. Hvis nu vandet løber ovenud, så hold lige fingeren for du kan risikere, at der måske sidder noget kalk hernede, og så kan det altså godt være svært. Og så tror du har lukket vandet ud, men så ligger vandet stadig inde i varmvandsbeholderen. Og så sker der altså det, der skal ikke være ret mange frostgrader, før den springer varmvandsbeholderen. Hvis det pludselig bliver frostvejr, der ligger noget vand inde i den. Så gør lige sin vane, når du har skruet begge 2 op, og du kan gå udenfor og kigge under vognen og se, at vandet løber ud. Og så gå lige ind og trække op og se, hov, den er god nok, den er løbet ud, så sætter vi den lige ned i igen, og lige sådan her, træk den op og se, vandet er løbet ud. Nu er der ikke noget vand på. Og husk selvfølgelig at tømme vandet af din vandtank, eller dine vanddunke, eller hvordan du nu har det. Der skal ekstra noget vand i om vinteren. På den her vogn, hvor der er indbygget vandtank, der sidder vandtanken hernede i magasinet, og der sidder en hane hernede, der er lukket. Det er bare at presse den ned, så render vandet ud af vognen og ud på jorden under vognen. Og med hensyn til varmvandsbeholdere, som vi har talt om, for eksempel Truma Termes lille varmvandsbeholder, så er en god idé altså at tage en spand og sætte under varmvandsbeholderen, så du er sikker på, at der er kommet de der cirka 5 liter varmt vand ud af den. Så ved du, det er kommet ud, fordi hvis det bare står og løber på jorden, er du så sikker på, at det kommer ud. Og så lige til allersidst. Husk, åbn vandhanerne. Lad eventuelt pumpen køre lidt, så du er sikker på, at vi får pumpet det vand ud, som står i slangerne her. Og i det her tilfælde kan jeg så slukke pumpen, og så kan jeg lade hanerne stå, så der er cirkulation, så vandet det kommer ud. Og når du har tappet vandet af dine vanddunke eller din vandtank, så husk varmvandsbeholderen. I det her tilfælde der er det en vogn med centralvarme, så sidder altefyret herinde i skabet, og der sidder der en hane hernede, som når den står opad sådan, så render vandet ud. Det her var så en generel gennemgang af, hvordan du bruger din campingvogn. Men har du spørgsmål,
hvis du har en speciel campingvogn, noget du er i tvivl om, så tal med din campingforhandler. Og det skal være en campingforhandler, der er medlem af campingbranchen. Det er ligesom din garanti for, at det er en autoriseret forhandler. Og så er der kun at sige, god fornøjelse med din campingvogn. Hvordan er det nemmest at stille sit fortelt op? Det vil vi gerne her præsentere og vise jer, hvorledes at man bedst kan få forteltet til at stå ordentligt. Man har selvfølgelig en teltsæk, man har nogle teltstænger, man lægger tæppet ud, så det ikke bliver så beskidt. I teltsækken der ligger der en brugsvejledning, en rød folder med monteringsvejledning, stangtegning og hvorledes man monterer sit fortelt. Aquatex er imprægnering til forteltet, men Aquatex er fantastisk godt til også at sprøjte i teltskinnen. Det er 60% af arbejdet, når teltet trækkes i skinnen. Stængerne lægges ud på underlaget, samles løseligt, således at de ligger klar til brug, og ligger der, hvor man skal bruge dem, når man får rejst sit fortelt. Understykket monteres bedst, inden man rejser forteltet. Det er bedst med det luft, og man kan se, hvad der foregår. Hjulafdækningen monteres ved hjælp af en dobbeltskinne, køres på, og så har man trykknapper ovenover hjulkassen, eller i visse tilfælde specielle hjulafdækninger. Teltet ligger i posen og hældes ud på underlaget. Ligger klar til lige at rulle ud, således at vi kan få det vendt rigtigt i forhold til teltskinnen. Mange har på at vente forkert, når man trækker det i skinnen, men skinnen er her så velsmurt, og man skal lige have det ligget omkring den første runding, så kører det let derhen af. Når man får teltet trukket i skinnen, så skal man lige se til, at man får samme afstand i begge sider for neden her, at man ligesom kan holde den de der fra 10, 15, 20 cm over jorden, så man kan uden at trække de gummistropperne. Man går ind i selve teltet, og så rejser vi her selve midterkrydset med en støttestang under. Og den støttestang kalder jeg altid lille hjælper, og det er vigtigt at få den centreret lige omkring midterforstærkningen. Fix-on-beslagene kan med fordel sprøjtes også med denne Aquatex spray, således at de bliver meget nemmere på profilen, og så er det ikke noget problem at få disse skruefrie vognbeslag monteret. I dette tilfælde på den her Pensa, der har vi 5 stykker beslag, og de skal lige forbi markeringslygten og hen ad skinnen. Det går nemt og elegant. Fordelen ved disse beslag er, at man kan montere dem efter eget behov og i forhold til, hvordan teltet står på campingvognen. Og det vil sige, at de sætter altid det rigtige sted for støttetaget. Låses fast med knappen, så de ikke kan flytte sig. Og man hægter her selve krogen ind i beslaget, og det bevirker, at den kan ikke hoppe af. Får stangen sat ind i midterkrydset, låser den fast med en spændeskrue, og så kommer det vigtige punkt. Det er at forsøge på så vidt muligt at få det centreret midt for forstærkningen. Man bygger videre frem efter. Selve spæret, kan man sige, bærer teltet som et omvendt T, og får dermed også den forreste stykke sat på. Det er vigtigt med gummidutten, altså regnfangeren, at den sætter indvendigt på her, pakker op imod teltduen, så man er 100% sikker på, at det holder tæt, at der ikke kommer vand ind. Stængerne strammes allerede nu her, mens man lige har det i en højde, hvor man kan nå det. Det er vigtigt med fodstropperne rundt. Der er fodstropper ved eneste hjørneben, at man udnytter disse fodstropper. Det giver en god terrænudligning, og det giver stram fortelt. Stængerne rejses så, kan man sige, bygges ud til hver sin side. Her skal vi igen lægge mærke til, at man skal have stangen ned over, gummiproppen på bagefter, og så teltduen ned over, så vi får det pakket tæt. Det samme gør vi her i den modsatte side. Af med gummidutten og på med den igen. Således. Der ser vi, hvorledes midterkrydset det bliver centreret midt for forstærkningen, og det gør man selvfølgelig ved sideværets opstramning ud forfra. Overlæggerne kan vi sige basisteltet, og her bygger vi så ud i selve stuen foran. Der er 3 forskellige justeringsmuligheder. Normalt bruger vi altid den midterste. Det giver sådan standard højden til jorden, eller standard afstanden til jorden, men der er selvfølgelig mulighed for terrænudligning. Løfter godt op i benet, og sørger for, at sideduen den står stram. Man monterer stængerne ud i forkanten, og det går nemt og elegant. Og en fordel er, når man skal stramme op, lige at man lukker forsiden lidt ned, så man kun skal stramme selve taget og udhænget. Og det gør det lidt nemmere at få i, det gør bedre plads, at man kan komme til at stramme op. Det samme gør vi her i den modsatte side.
Og det er vigtigt, at man sørger for at holde øje med, at man ikke napper selve teltduen, når man samler stængerne, og man lige holder hånden for der, får det sat ind og låst fast med knopfjederen, nedover med teltduen, og hjørnerne skal ud på plads, og vi ser hvorledes, at vi sætter fodstroppen på igen, for at løfte op i duen, så den bliver stram. På pen så har man det selvbærende udhæng, det vil sige inde i det bagerste hjørne, der står der en indvendig støttestang, og denne støttestang, den bevirker, at man får løftet sit udhæng ud foran ved hjælp af den tværstang, der går på, plus at det giver en understøtning af teltet ind mod campingvognen. Udhængsrørene monteres, og der er forskellige åbninger, afhængig af størrelsen, hvor man får det igennem. Et lille fif er, når man putter stængerne ind, løfter lidt i det yderste rør her, således at man kan skubbe det næste rør med ind igennem. Hægter disse koblinger modsat af hinanden ned over krogen, får udhængen sat på og strammer rigtig godt ud. Det er det bagerste hjørne her, det, som kan hæves og sænkes, som er selvbærende. På med ekstra understøtning. Det er vigtigt, at man får udhænget optimalt strammet hele vejen rundt, således at man ikke får noget vand til at stå der, så ikke man får noget skidt, der samler sig. Og det sidste, man gør, det er lige tværstænger, kan man sige, ude i forstuen, får dem sat på. Det løfter lige tagduen op, og det giver lige den sidste stramhed. Og så skal tagduen bare spille. Igen kan vi så fjerne en lille hjælper, det vil sige støttestangen, vi har sat under midten, da vi startede med at rejse forteltet. I dette tilfælde er der ekstra overlægger, og den monterer vi så på, så vi får en ekstra understøtning af tagduen. Det giver en sikkerhed for, at der ikke kan stå vand op, og det giver en sikkerhed mod stormen. Når man plukker sit fortelt, så starter man altid i de bagerste hjørner. Det er vigtigt, at man får hjørnerne trukket godt ud, går rundt og sørger for derefter at få de andre hjørner sat ud på plads. Tag fat i hjørnebenet, træk det ud, udnyt trækket i gummistroppen, så vi er sikre på, at teltet står stramt. Selve bagvingen ind omkring, som skal ind og slås lidt, kan man sige, med vores understykke, der har vi en rigtig god idé, og det er, at pløkken bliver banket i med krogen, der ligesom går ind med næbet, kan man sige, ind over sit understykke, hvorved dette bliver låst fast, og så tager man lige snippen der og trækker ind, og kan eventuelt give den en pløk ind under der også. Så får man lukket godt og tæt af, og med et rigtigt plastikunderlag henover, så kan der i hvert fald hverken komme vand eller noget andet fugt indendørs. Så skal vi have pløkket resten af forteltet, og det foregår selvfølgelig med, at man lige lægger pløkkerne ud. Og det er vigtigt, at der er et ekstra antal gummistropper, der skal bruges akkurat lige så mange pløkker, for der skal en pløk i hver eneste gummistrop hele vejen rundt. Selvom visse stropper sætter tæt ved hinanden, så er det vigtigt, at der er en pløk i hver sin strop. Det holder teltet meget bedre. Standardpløkker medfølger, kan man sige, man har med blødt underlag. Her kan vi se, hvorledes man krydser det ved hver eneste lynlås. Det er vigtigt for at beskytte lynlåsen, at man får det krydset ind over, får underkanten af teltet stramme godt ud, udnytter trækket i gummistropperne. Det gør, at teltet står glattere, det strammer, det forlænger faktisk teltets levetid. I baghjørnet, når man pløkker græskanten indvendigt, så kan det tit være et problem at finde et hul, men her kan man se, hvorledes at pløkkerne er udformet, så de kan sætte over kanten ind over. Her er der så lavet huller, og hvis der er en sten, så må man jo lige dreje lidt på pløkken, og så få den på plads. Og det giver en god tæthed, og når man så kommer med sit underlag henover der, får det lagt ind over, så er der 100% tæt for træk, og for det fugt, der nu ellers skal komme ind under. Gardinerne monteres. Et snilt gardinhægtesystem. Vi monterer her hægterne, knapper gardinen på derefter, og fordelen er, at man kan få det til at hænge meget pænere i læg. Det vil sige, at disse hægter, de sidder helt perfekt i forhold til gardinen, og vi kan se, hvorledes man kan montere dem for neden her i læg, og der er en gardinholder, man så kan montere det i. Herligt. Så tror jeg også selv, fruen hun bliver tilfreds. Se, hvorledes de hænger. Det ser rigtig godt ud. Døren den rulles naturligvis altid indad, og indad det gør man, fordi det ser pænest ud. Det beskytter lynlåsen imod solens stråler. Verandastangen monteres med et klemmebeslag. Læg forstærkning om, så den i hvert fald dækker for teltduen og sætter fast, så den ikke flytter sig. Og så er man klar til at lukke ned, så man kan få en verandaåbning. Dejligt, solen skinner, og livet det er faktisk klar til at blive nyt. Og en kop kaffe er jo ikke det værste, man kan få. En god avis. Og lidt hygge med lille vapse. Det er jo herligt. Ja, jeg tror, vi nyder at blive kløet lidt bag øret.
Når man skal ud med sit nye fortelt, så er det vigtigt, at man lige kigger brugsvejledningen igennem. Der er altid en brugsvejledning, hvorledes teltet nemmest rejses. Af nødvendige tilbehør kræver det selvfølgelig en god gummihammer og noget spray. Og spray, det er ganske almindelig teltimprægnering, men det er fantastisk til at sprøjte i teltskinnen, og det er noget, det her Aquatex. Teltunderlaget, det vil sige tæppet, bliver lagt ud. Vi lægger stængerne ud løsligt, hvor man skal bruge dem. Samler, kan man sige, midter portalen, og lægger mærke til, hvorledes stængerne de er knækket ud i siden, så man ikke skal bære mere end højst nødvendigt. Så er vi klar til at rejse selve forteltet, det vil sige, at vi sætter først understykket på. Understykket monteres i skinnen hen under campingvognen. Der er en dobbelt skinne, man bruger der, hvor hjulkassen den er, således at man har noget at sætte sin hjulafdækning på. Skubber den godt ind, og så har man så hjulafdækningen, kører den på dobbeltskinnen, vulst på vulst, og så op på vognsiden og monterer ved hjælp af et par trykknapper eller 3. Teltet lægges ud, således at vi har, kan vi sige, vulsen ind imod campingvognen. Sørg for at få det vendt rigtigt, så det kommer den rigtige vej i skinnen. Det er vigtigt, at skinnen den er afgradet. Hvis der skulle være nogle grader eller et eller andet rundt, at man lige tjekker efter, at der ikke er noget, der hænger i, så kører det nemt og let i skinnen. Når man har fået teltet kørt i skinnen, så er det vigtigt, at man ser til, at der i hver sin side er cirka den samme afstand til jord, og den optimale afstand den ligger omkring 12-15 cm, således at der er noget træk i gummistroppen, således at der er luft under teltet, så det kan strammes godt ud. Stængerne monteres indvendigt fra, og det vil sige, at man rejser først selve midterkrydset, få det op at stå ind under selve teltet, få det sat i selve ringen, så pikken den går op, så man ligesom har styr på det, og så kan det ved hjælp af midterbenen bære sig selv. Fix-on, de skruefrie vognbeslag, sprays også en ekstra gang, så kører de nemmere på skinnen. Det er lidt nemmere at montere, og man monterer den sådan lige i underkanten af rundingen, og fordelen ved Fix-on, det er, at de kan flyttes, de kan altid monteres, så de sætter optimalt og støtter selve taget allerbedst. Krogen hægtes i, overlæggeren monteres ud i selve midterkrydset ude foran, og det er vigtigt, at man gør det her, mens man har den ene højde, man kan nå det. Stram overlæggeren ud med det samme, så er der ikke noget, der kan hoppe af. Få midterbenen sat i selve stroppen for neden. Der er en fodstrop med 3 justeringsmuligheder, og der er det optimalt at bruge den midterste. Hjørnebenene monteres ind med røret og ud med knopfjederen. Igen fodstroppen på i hjørnerne, således at man får det strammet godt op. Der er gummidutter på, som sætter indvendigt. De skal pakke op mod selve tagduen, så man er sikker på, at der ikke kommer fugt ind. Fodstroppen på for neden løfter op. Overlæggeren den monteres her i siden, sideoverlæggeren, ud i selve hjørnekrydset. Strammes godt ud allerede nu her ved første hånd, så man har styr på det hele, så der ikke er noget, der kommer fra. Og til allersidst, når teltet er strammet op, så monterer man udhænget. Udhængsrørene skubbes op ude fra en kant af, op til midten, og vi har her det midterste udhængsrør med en krog på, og på den krog, der monterer man selve kanalstængerne, således at de får fat i krogen, og så ud til hver sin side. Godt ind på plads. Sørg for, at alle stængerne er helt i bund i de muffer, de nu går ind i, så der ikke er noget, der sidder og hænger på det yderste, eller noget, der kan skubbe sig sammen. Ind på plads med det. Koblingen på krogen, og ringen fra teltet ind over selve krogen. Får den drejet opad, så så vi kan få det spændt ud og på plads. Når man plukker sit fortelt, så er det vigtigt, at man starter med det bagerste hjørne først. Det har vi så plukket her. Går ud og tager forhjørnet, får trukket godt ud i hjørnebenen, får sat pløkken i, således at der er noget træk i gummistroppen. Baghjørnet plukkes ind, således at vi får pløkken, der ligger ind over selve understykket med næbet, så man får styr på det, får lukket af med sit gulvtæppe, og det giver en god tæthed. Pløkkerne lægges ud, og det er vigtigt, at der er en pløk til hver eneste gummistrop hele vejen rundt. Fordi at nogle gange kan det være fristende at bruge en pløk til 2 stropper, men det er en fejl. Det skal være en pløk i hver eneste gummistrop. Det giver den bedste sikkerhed. Når man har en pløk ind imod en dør, så kan man plukke lidt på skrå, således at når man åbner døren, så bibeholder det stramheden i teltduen, og det giver ligesom plads til, at den kan give lidt efter. Her ser vi, hvorledes det er plukket over kors. Det beskytter jeres lynlåse, og det gør, at teltet underkanten står altid stram. Baghjørnet i græskanten har vi mulighed her for at finde en hul, der passer, men resten, der har man så fordelen ved disse pløkker, at de kan sætte udenfor, lægge med næbet ind over græskanten, få den lukket tæt ned, og her har vi så huller derhen af, hvor det passer i. Således tæppet den over underlag først, så man får en tæthed. Gardinerne monteres ved hjælp af gardinklips.
sættes simpelthen på skinnen, hægtes på, stykke for stykke, hvorefter man monterer gardinerne med disse små ringe, knapper dem simpelthen på selve gardinhægten. Og når man har monteret sine gardiner på disse gardinhægter, så har man en stor fordel. Man kan få dem sat i fineste læg, ligesom hjemme i stuen, særligt ind på plads, få dem monteret, og så sætter det altid pænt. Ambassador Crown har den yderligere fordel, at der findes myggenetsvindue i den højre gavl, og myggenetsvindue, det er jo den største komfort. Det vil sige, at man kan lukke vinduet op, man kan få luft ind, myggene de bliver udendørs, og man får et rigtig godt indeklima. Sådan et gavlvindue, kombineret med vores standard myggenetsudluftning i topstykket op under udhænget, der har det i fordelen, at det kan altid stå åbent, uanset om det regner, så er der frit luft og frit gennemløb, og jo mere luft man får ind, jo bedre klima får man. Et Isabella-fortelt, der er strammet godt op, holder meget længere, ser meget bedre ud, og er selvfølgelig rigtig flot og dejligt at have. Så er vi klar til at nyde livet, campinglivet, det er sagen. Her er indendørs hygge. Og ja, når vi er færdige med det, så skal vi have teltet pillet ned igen, og det foregår naturligvis i den omvendte rækkefølge, det vil sige udhængen af, pløkkerne op hele vejen rundt, afmonterer hjørnekryds og hjørnestænger, sænker midterbenet, får overlæggeren pillet af, og en god ting det er at lægge stængerne inde ved vognsiden, hver eneste gang man piller en stang ud. Sammenlægningen foregår altid med vrangen ud af, det vil sige at man lægger taget ud, lægger forsiden ind over, og på den måde lægger man så gavlene ind over, således at hele teltet faktisk bliver pakket ind i taget til sidst. Det er for at beskytte den udvendige belægning, at vi vender indersiden ud af. Den belægning den kan være sart for slitage, kan man sige, og kan samle lidt småsten. Når man lægger det på sit underlag, så bliver teltet. Holder det sig rent, og hvis jeg lægger mærke til her, har vi vulsten ude i yderste kant, lægger selve dugen ind over, og så ruller man det sammen, således at næste gang man skal montere sit fortelt, så er det lige til at rulle ud, og man har vulsten inde ved vognen, hvor man skal bruge den, og den vulst, der godt kan være lidt snavset en gang mellem fra selve skinnen på vognen, kommer sådan set ikke i direkte berøring og bliver ikke pakket ind i selve teltet. Velkommen til opstilling af Isabella Universal Fortelt. Når man får et nyt Isabella Fortelt, så er der nede hos gardinerne, der er en rød mappe, hvor der er en god råd folder, der er en stiltegning og en vejledning i, hvorledes man nemmest rejser sit fortelt. Af tilbehør skal man bruge selvfølgelig en hammer og Aquatex spray, som er godt at sprøjte sin teltskinne med. Det er ganske almindelig teltimprægnering fra Isabella, som gør, at teltet glider nemmere i skinnen. Stængerne lægges løsligt ud på jorden, således at de lige samles, og de ligger der, hvor man skal bruge dem. Portalen, som vi kalder det, ligger ud i fronten. Vi monterer altid understykket, inden vi rejser forteltet. Det er mere lyst, det er nemmere at komme til. Og i dette tilfælde har vi en special hjulafdækning med skinne for oven og en dobbelt skinne for neden. Giver en god tæthed og lukker af for træk. Teltet foldes lidt ud, og vi skal have det trukket i skinnen på campingvognen. Og da det er et universalt telt, så er det kun selve taget, vi trækker i skinnen, og det vil sige, at det er kun selve taget, der har fat i selve campingvognen. Ned langs med vognsiden, der står teltet, kan vi sige, med løse sider og nogle støttestænger og skumgummipuder. Stillet rejses, kan vi sige, indvendigt fra. Det vil sige, at man går ind og rejser portalen. Op med portalen her kan vi se, hvorledes. Få hjørnerne sat godt på. Ind med hjørnet og ned over med pikken her. Og der er gummidutter monteret indvendigt, således at de pakker op mod teltduen. Fixon-beslagene monteres, skubbes simpelthen på Fixon-profilen, låses fast med knappen og overlæggeren hægtes fast med krogen ind imod. Og når først man er fat i beslaget, overlæggeren sat ud til fronten, så er der ikke noget, der kan skubbe sig fra hinanden, og man har styr på teltstængerne. Teltstængerne strammes godt op indvendigt fra, således at vi er sikre på, at vi får en tagdue, der står stramt. Sideoverlæggerne monteres, og man får låst den fast med en knopfeder, der passer i hullet ude for uden. Tværstænger i taget bevirker, at vi her har knæk i taget, således at døren kan gå uhindret op. Og disse tværstænger sikrer selvfølgelig også, at større snemængder ikke går hen og trykker tagduen ned. Stængerne strammes godt og grundigt ud. Her ser vi igen, hvorledes vi monterer stangen ud i krydset foden og tværstænger på. Her har vi det smarte grip-on-beslag med en quick lock, således at man lige låser grip-on-beslaget fast her. Hjørnebenene, der er altid nogle fodstropper for neden, og i disse fodstropper skal man have ben stående, strammer stangen godt ud.
Ind imod vognsiden har vi nogle klikprofiler, det vil sige nogle plastikprofiler, man skubber på selve teltet, hvorefter man monterer i det her tilfælde det her en buet støttestang, således at den kan gå fri af beslaget, og man kan få støttestangen til at stå helt ind imod vognsiden. Således får den klikket på. Klikprofilerne sætter sig omkring selve støttestangen, så har teltet fat i selve stangen og kan ikke blæse væk derfra. Fodstroppen monteres, vi har ikke mindre end 5 justeringsmuligheder her, og det passer med den midterste ned til jorden, spænder skruen, og så har vi skumgummipuden sat godt ind bagved her, så vi får en tæthed. Udhængsrørene skal monteres under udhæng. I det her tilfælde har vi et udhæng, der går ud over forsiden. Det sikrer, at sneen den rutscher ud over, og vi kan se, hvorledes at det står godt og stramt. Når vi plukker et universelt telt, så starter man altid i de bagerste hjørner. Plukker først baghjørnerne, dernæst forhjørnet, trækker godt ud i benen, så man ligesom kan få teltdugen, den nederste kant, strammet godt ud til siderne. Udnytter trækket i gummistropperne. Og der er fleksibel plukning, det vil sige, at stroppen den kan egentlig hæves og sænkes i forhold til terrænet. Se her, hvorledes at vi får strammet godt ud, og vi har græskanten ud over. Ind imod campingvognen plukkes baghjørnet, således at plukken står med næbet ind over understykket. Og når man gør det, så får man god tæthed, og understykket bliver holdt ned til jorden, og kan se, hvorledes at det står i god kontakt med hinanden. Så skal vi have resten af teltet plukket hele vejen rundt. Det er vigtigt igen, at man sørger for noget træk i stropperne. Det er vigtigt, at man sørger for, når der er lynlåse, og få plukkerne, eller kan man sige gummistropperne, plukket over kors, således at man beskytter lynlåsen, og man får underkanten strammet så godt ud som overhovedet muligt. Hver eneste gummistrop hele vejen rundt, der skal vi have en pluk i. Det er ikke noget med at snyde, ikke noget med at sætte 2 gummistropper på én pluk. Det giver forkert træk, og det giver ikke et ordentligt stramt fortelt. Og et stramt fortelt, det holder altså meget længere, og det står meget flottere. Udvendige græs kan plukkes her, således at vi får alt sne og vand og snavs, der render af selve universalteltet. Og er der meget sne, så kan man skovle sne på kanten for neden, så får man god tæthed. Gardinerne monteres ved hjælp af disse små, smarte gardinhægter. Et gardinhægtesystem, hvor man valgfri kan vælge, om man vil have den ene eller anden side af gardinerne ud af, da de ikke er helt samme farve på begge sider. Nemt at montere. Se hvorledes vi får knapperne trykket på her. Lyden hurtigt, og det gør, at gardinen kan hænge pænt i fine folder i læg, ligesom hjemme i stuen. Og helheden, når man har fået sit universalfortelt sat op, fremtræder flot stramt. Verandastangen monteres her ved hjælp af grib-on-beslaget. Det er vigtigt, når man bruger sin verandastang, at man har gardinerne trukket for, således at stangen ikke kommer direkte i berøring med vinduerne. Her ser vi noget ekstra udstyr. Det er isalink, det vil sige, det er stormbespænding. Og det er en sikkerhed, ikke mindst på universalteltet, der nok står, kan vi sige, i den hårde årstid, at man får teltet understøttet godt. Disse isalink skal ikke misbruges, det vil sige, at man strammer ikke teltet ud af facon. Man understøtter teltet således, at når det er stille vejr, så står de faktisk kun lige at stramme til. Når så stormen den kommer og presser ind på selve teltdugen, jamen så begynder de at holde lidt igen og støtter hele teltet. Her ser vi hvorledes, at den kan arbejde fuldstændig uhindret. Det er vigtigt med stormopspænding hele vejen rundt, således at man er sikker, uanset hvad side vinden den kommer fra. I det her tilfælde, der krydser vi simpelthen bardunsnoren op igennem gummistroppen og ned igen. Og det gør også, at teltdugen den kan arbejde fuldstændig uhindret. Og gummistroppen, der sætter op for oven, den beskytter, at man ikke rykker selve teltet i stykker, når stormen kommer på. Stormbarduner monteres i dette tilfælde udvendigt på piggene, og er også vigtigt at få på. Det giver en sikkerhed imod sideværs påvirkninger, og når man har monteret universelt telt på den her måde, jamen så kan det tåle den værste storm. Døren åbnes, rulles altid indad, det ser pænest ud, og det beskytter lynlåsen, kan vi sige, mod solens stråler. Og så er der plads til hygge. Herligt. Dette er livet i et Isabella universaltelt. Tillykke med jeres nye Isabella-telt. Håber I får rigtig mange gode campingår med dette.